Ja, her er en demonstrationsvideo, der viser, hvordan man installerer Audacity i et lydprogram, og hvordan man gør det muligt at eksportere MP3-filer. Så jeg starter lige med her at søge på Audacity. Så går jeg ind der, og så vil jeg gerne downloade den til den rigtige version af mit styresystem. Man kan se, at man kan også downloade til Mac og til Linux, men den har fundet ud af, at jeg gerne vil have den her version, så den trykker jeg på. Og så er den gået i gang hernede. Jeg klikker der, og kører jeg. Yes. Jeg vil gerne have den på dansk. Yes. Og jeg vil da gerne have et ikon på skrivebordet. Sådan der. Og så installerer jeg. Ja, og så er installationen færdig, så trykker jeg på næste og kører Audacity. Så kommer man ind i det her program, som bare er et helt standard lydprogram. Og det første jeg vil gøre, det er, at jeg vil prøve at hente en lydfil ind, som jeg kan arbejde med. Og jeg har gemt en lydfil. Så den går jeg lige ind og finder. Den har jeg lagt. Ja, den har jeg lagt et sted på min computer. Så den finder jeg lige frem her. Sådan der. Det er Eric Clapton's Wonderful Tonight. Så den åbner jeg. Og så ligger den her som et stereospor. Nu senere her i videoen, så vil jeg lige vise, hvordan man kan klippe i den her video. Men nu vil vi gerne kunne en bestemt ting, nemlig at eksportere en lydstump igen. Man kunne forestille sig, at jeg havde en del af den her fil, og så vil jeg gerne eksportere den som i MP3-format. Så jeg går op her, så siger jeg eksporter lyd. Og den skal eksporteres som en MP3-fil. Så det gemmer jeg her, som kalder jeg bare for test. Sådan der. Og så har jeg mulighed for at ændre nogle ting her. Dem lader jeg bare stå, som de er. Og så siger jeg OK. Så bliver filen eksporteret. Og hvis man har problemer med her på den her måde at eksportere lyd, hvis man møder en fejlmeddelelse, så skal man gå ind på Google, og så skal man søge på Audacity Play. Og så tager den første her. Så kommer man ind på den her side, hvor man kan få en guide til en lille fil, man kan installere på sin computer. Og så er det muligt at eksportere filer som i MP3.